I den her video, der vil vi fortsætte med at snakke om S-blokken, men nu vil vi tage fat på anden hovedgruppe, så det vil sige, at vi vil snakke om alkale jordmetallerne. Og alkale jordmetallerne, altså anden hovedgruppe her, består jo af beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium og radium. Og igen har vi med grundstoffer at gøre, som ikke forekommer naturligt i deres i deres grundstoftilstand. Vi skal finde dem som karbonater, silikater, oxider, sulfater osv. Altså forskellige former af mineraler. Vi kan ikke gå ud og mine det rene metal. Særligt magnesium er meget forekommen, det er der rimelig meget af i havvand. Og den, der er mest forekommen, det er radium, som der er en lille smule af i jernkilder. Og radium er selvfølgelig, ikke selvfølgelig, men det er radioaktivt, et radioaktivt stof. Så det er selvfølgelig heller ikke noget, man så normalt lige omgås. En lille kuriositet er, at beryllium forefindes i det mineral, der hedder beryl, som vi ser sammensætning på her, som det er et silikat. Og faktisk er, hvis der er en lille smule jern i det her stof, altså inkluderet, jamen så vil det få sådan en lys blå-grøn farve, og så er det den ædelsten, vi kalder for aquamarin. Hvorimod, hvis der er en lille smule krom 3 i, så er det grønt, og så er det faktisk det, vi kender som smaragder, som jo er en, kan være en dyr ædelsten i hvert fald, hvis det er en fin smaragd. Hvis vi kigger på de her stoffer, jamen så er det jo metaller, og så de har metalkarakter, som vi også kan se ud fra deres udseende. Og igen har vi med, ligesom i første hovedgruppe, med grundstoffer at gøre, som har en lav densitet, selv når vi kommer helt ned til barium, har vi ret lav densitet, hvis vi sammenligner med jern for eksempel. Så hvis vi kigger på de trends, der er ned gennem gruppen, jamen vi kan se, at øverst oppe, beryllium og magnesium, der har vi HCP-pakninger, så kommer vi ned til CCP-pakninger for calcium og strontium, og barium er så BCC. Og hvis vi kigger på smeltepunkterne, jamen så kan vi igen se, at vi kan se, at vi har først her et meget stort fald fra beryllium og så til magnesium, hvor efter de ligger sådan nogenlunde konstant. Og det her store fald her, det skyldes simpelthen, at magnesium, calcium, strontium, barium, det er deciderede metaller. Hvorimod at beryllium, det er det, vi klassificerer som et svagt metal eller halvmetal. Så det har altså noget kovalent karakter også, og det er derfor, at vi får det her rigtig høje smeltepunkt. Og årsagen til det her, det er jo faktisk den her enormt store ladningsdensitet, så Q, altså ladning per volumen. Og når man skal udregne den her, jamen, så kigger man sådan set bare på, hvad er ladningen af ionen, og hvad er størrelsen. Og det er så det forhold, der giver os ladningsdensiteten. Og der kan vi se, at beryllium er altså meget, meget lille i forhold til de andre ioner her i anden hovedgruppe, som jo har oxidationstrin 2 alle sammen. Og derfor så får vi altså en meget høj ladningsdensitet, som giver den her kovalente karakter. Så vil jeg nu løbe igennem nogle af de samme ting, som jeg gjorde for første hovedgruppe. Altså, hvad er deres reaktivitet med vand, hvad er deres reaktivitet med haliderne osv. Så vi starter her med vand, og der så vi jo fra første hovedgruppe, altså for lithium, natrium, kalium, rubidium, cesium, at de reagerede meget voldsomt med vand. Og sådan er det ikke for anden hovedgruppe.
Beryllium, jamen der er ingen reaktion med vand. Metallerne her, de to første, magnesium, calcium, kan, magnesium kun kan reagere med vand, hvis det er varmt. Der er vi altså nødt til at tilføre noget energi i form af varme i vandet for at drive en reaktion. Hvorimod at de andre kan reagere med koldt vand, men det er altså ikke noget, der sker hurtigt. Men reaktionen er sådan set mere eller mindre, som vi så for første hovedgruppe også, så vi har metaller, der reagerer med vand og danner alkalijordhydroxiden og noget brint. Og vi bemærker selvfølgelig nu, at fordi vi har med anden hovedgruppe at gøre, altså hvor vi har to elektroner i vores s-orbital, som gerne vil væk, kan man sige, så vi kommer ned til konfigurationen af ædelgassen, jamen så har vi altså med, så har vi altid med ioner i oxidationstrin plus 2 at gøre, når vi taler om anden hovedgruppe. Så lad os kigge på oxiderne. Så berylliumoxid, det kan vi få, hvis vi brænder beryllium eller en berylliumforbindelse af i brænder den af, så den reagerer med ilt. Det kan vi ikke gøre med, med metallerne, sådan lige umiddelbart. Derimod kan man fremstille alkalijordoxiderne af magnesium, calcium, strontium og barium ved at brænde metalkarbonaten af, som vi ser her, så får man altså oxiden og frigivet kuldioxidgas. Og der skal så højere og højere temperaturer til for at drive den her reaktion, som vi kommer ned igennem gruppen. Og de her oxider, som vi får dannet her, jamen de har alle sammen natriumklorid strukturtype, så det ligner fuldstændig, og man siger, det kan jo netop lade sig gøre, fordi vi har oxidationstrin plus 2, oxidationstrin minus 2, så vi har en 1-1 komposition. Og når vi går ned igennem gruppen, jamen så falder gitterenergien, og derfor så falder smeltepunkterne også af oxiderne, som vi ser på grafen her. Og vi kan lige notere os, at magnesiumoxid jo har en meget høj smeltepunkt over 3000 Kelvin, og det betyder, at det er faktisk et stof, man tit bruger sådan til at have inde i høje temperaturer ovne, for eksempel, fordi det kan modstå de her meget høje temperaturer. Så lad os se på haliderne, og hvis vi kigger på alkalijordhaliderne, hvor haliden er fluor eller fluorid, jamen det er en kovalent forbindelse. Altså det er ikke, den er ikke ionisk, den er derimod kovalent. Og det betyder også, at alkalijordfluoriderne er ikke særlig opløselige i vand. Der vil så være en tendens til, at opløseligheden vil stige, som størrelsen af ionen den stiger, fordi at gitterenergien bliver lavere og lavere. Men de er altså ikke særlig opløselige. Hvis vi derimod så kigger på alkalijordhaliderne for klor, brom og jod, jamen så har vi her at gøre med ioniske forbindelser, som vi kan danne dem alle sammen med den her reaktion her, fuldstændig ligesom vi kunne med alkalimetallerne. Og de er generelt opløselige i vand og har høje smeltepunkter. Og det der igen, ligesom vi så for alkalihaliderne, det der driver dannelsen er gitterenergien. Så kunne jeg godt tænke mig lige at bruge lidt krudt på at snakke om opløselighed og i forhold til termodynamik, så ligesom vi faktisk kiggede på tidligere i kurset, så det er også lidt en genopfriskning af det, vi havde på det tidspunkt. Og det jeg ligesom vil se på her, det er sammenligningen af opløselighedsprocesserne for natriumklorid og magnesiumklorid. Og lige for at genopfriske, så kan vi jo huske, at både for entalpiændringen forbundet med at opløse det her salt,
og entropiændringen forbundet med at opløse det her salt, er ligesom forbundet med to processer. Så det første er, at vi skal have brudt det her gitter, altså det ioniske gitter, hvor vi går fra at have det faste stof, og så kommer op til ionerne på gasform. Og så den anden del af processen, jamen det er jo så, at vi skal have hydreret de her ioner, det vil sige, at vi skal have dem ned i vand. Og det er jo netop så forbundet med den her koordination til vandet. Så man kan sige, at i forhold til entalpien her, der har vi en stabiliserende effekt, fordi vi ordner, vi får dannet nogle favorable koordinationer mellem ionerne og vandet, hvorimod at på entropisiden, når vi laver den her koordination til vandet, så er det så, at vi inducerer mere orden i vandet, og dermed får vi et fald i entropien. Så det er ligesom de her processer, vi kigger på, og så til sidst så samler vi jo så selvfølgelig de her bidrag og får gipsfri energi som udtryk for, hvorvidt at vores reaktion er spontan eller ej, og det vil sige, hvorvidt at vores salt er opløseligt i vand eller ej. Så lad os prøve at kigge på de her størrelser for magnesiumklorid og natriumklorid. Så hvis vi kigger på gitter, energien, altså man kan sige, det er jo så entalpiændringen for at få ionerne på gasform, så kan vi se, at vi har rigtig stor positiv gitterenergi for magnesiumklorid og noget mindre for natriumklorid. Og så har vi de her hydreringsentalpier, som jo faktisk er nogenlunde tilsvarende her. Så når vi kigger på ændringen, altså på forskellen, altså hvad skal vi bruge på at bryde gitteret, og hvad får vi ud af at putte det ned i vandet her, jamen så har vi altså en entalpiændring på minus 133 kilojoule per mol for magnesiumklorid og plus 4 for natriumklorid. Så kan vi kigge også på bidraget for T gange ændringen i entropien. Og her har vi får selvfølgelig mere uorden i begge systemer, når vi bryder gitteret op i gasioner. Og så har vi selvfølgelig et negativt entropibidrag, når vi hydrerer de her ioner, altså når de inducerer orden i vandet. Og her har vi så ændringen, altså eller forskellen, undskyld, mellem de her to bidrag. Og det vi jo sådan også ser her, det er, at de individuelle bidrag for magnesiumklorid igen er større end natriumklorid, ligesom de var heroppe. Og hvorfor er det nu, det er sådan, jamen hvis vi kigger på entalpien, så det er, når vi går fra fast stof til gas, altså det gitter energien og gitter entropien her, jamen så er det jo entalpien op her, jamen så er det jo simpelthen fordi, at magnesiumklorid har større gitterenergi, fordi at vi har at gøre med en ion her med 2 plus, altså divalent ion. Så det giver en større gitterenergi. Når vi går fra gas til væske, altså når vi hydrerer her i midten her, jamen så det igen, at vi har en divalent kation gør, at vi koordinerer stærkere til vandet, så vi får en højere entalpiændring her. Når vi så ser på entropiændringen her, jamen så er det sådan for magnesiumklorid, når vi går fra at have det på fast form til gasform, jamen så dannes der 3 ioner, og det giver selvfølgelig en højere entropi end for natriumklorid, hvor der kun dannes 2. Og når vi går fra gas til vandig fase, jamen så er der også 3 ioner, som kan bidrage til at skabe orden nede i vandet, altså koordineret til vandet, hvorimod der kun er 2 for natriumklorid, og derfor får vi også en større negativ ændring her. Så når vi nu så kigger på gipsfri energi, så har vi her, vi har entalpiændringerne for de to forbindelser, og T gange delta S, så entropiændringen. Og når vi så kigger på udregner gipsfri energi, jamen så kan vi se, at den er negativ for både magnesiumklorid og
natriumklorid. Så de er altså begge to opløselige vand, altså begge to er spontane reaktioner. Men vi kan se, at for magnesiumklorid, jamen der er det entalpiændringen her, der gør, at delta G den bliver negativ, fordi vi har jo ikke et negativt fortegn på her, så det vil sige, når vi siger minus T gange delta S, så bliver den her, det her lidt positivt. Og for natriumklorid er det så omvendt, der er reaktionen drevet af entropien. Så for at lige summe det op, så kan man sige, at opløseligheden af de her to er faktisk ret ens, men de er altså drevet af forskellige ting. Og hvis man kigger sådan på en generel tendens, så kan man sige, at hvis vi går fra en ion, der har en positiv til to positiv til tre positive ladninger her, og dermed også en rimelig stor stigning i ladningstætheden, ladningsdensiteten, så får vi altså også en stor ændring i den her hydreringsentalpi, som har en stor betydning for opløseligheden.